Velkommen til den her video. I dag så skal vi så prøve et eller andet, hvor der er en tallerken her. Altså her. og så, Med alle mulige ting på. som man godt kan lide og ikke kan lide. Og så skal jeg have den her hue på. Altså sådan her. Det skal vi have på. Så skal jeg starte, og så skal jeg have den her hue på. Og så sådan der. Tag Og så skal noget. jeg så smage noget, som Og så- jeg ikke ved, hvad er. Og så skal hun gætte, hvad det er. Ja. Så det prøver vi. Jeg går ind og henter hendes tallerken. Skal jeg så tage den på? Ja. Ja. Jeg er bange. Okay. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg får. Men... Okay, han lukker mig. Ja! Nu kommer din tallerken. Jeg er bange. Den står her. Det er fast. Tag noget fast. Jeg er bange. Og Kan de se det? ja. Jeg viser lige. Hvad er det? Det er klamt. Det er surt. Kan jeg godt spise den hele? Det er ikke så godt. Spis heller det der. Det her. Det der i midten? Ja, det der. Hvad er det? Kan du gætte? Jeg tror, det er en citron. Det er en citron. Okay, så vores... Der. Og tallerken. Så tænder jeg det. Ej, det er varmt. Ja. Du skal bare... Ej. Tag det en. Ej. Du skal spise det. Tag det nu bare. Er det? Jeg håber, det er en kartoffel. Kan du gætte, hvad det er? Jeg tror altså, du skal spise den hele, for at gætte det. Nej, det tror jeg ikke. Hvor er den? Den er her, jeg har den der. Ej, Kom nu, du kan godt spise den. Så slem er den heller ikke. Så. er du nu helt sikker? Her. Jeg kunne godt spise Er det her, jeg kan spise? den. Du kan bare spise den hele. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Hvad er det? Hvad hedder det? Svampebob. Svampingong. Svampingong, ja. Okay. Ja. Jeg vidste godt, hvad det var. Nu har jeg fået tallerken. Og jeg tror... Tomat. Kan jeg ikke smage forskel? Tomat. Det er ikke en tomat. Hvad? Og er der en til? Nej, der kun den. Hvad var det? Det var min drone. Nå, ej, jeg ved godt, hvad det her er. Du må ikke sige det. Jeg kan ikke lide det. Du skal tage det i munden. Nej. Jo. Jeg gemmer den her til sidst. Den er klar. Hvad er det? Høfler. Det er læskesvær, ja. Okay. Er det her en sidste? Ja. Nej, der står vi lige 3 ting tilbage. Ej, jeg er bange. Ej. Jeg tror noget, jeg ikke kan lide. Prøv at se. Måske. Jeg er bange nu. Misa, den er altså ikke så slem. Den er ikke engang slem, tror jeg. For dig er den nok ikke. Jo. Jo, ja. Den er god. Ja. Okay, så der er 3 ting tilbage. Hvad er det her? Så der er der, ja. Tror det er hans rosiner? Det må man ikke. Rosin, ja. Så har vi 2 ting tilbage. Jeg ligger dem her på midten. Jeg tager det først. Hvad er det? Det kan du finde mig. Ej, Seriøst, hvad er det? Spis, så kan du finde ud af det. Det er sådan ikke så slemt. Sikker? Ja. Salat. Hvad? Hvidekål. Nej. Hvad? Det er så? Bromkål. Det er det samme. Nu har du 1 ting tilbage. Ej, og det er den, jeg ikke gider. Nu giver du den. Men du skal tage den. Okay? Jeg gider altså ikke den hele. Nej, bare tag. Du skal bare tage, så du kan gætte det. Jeg ved godt, hvad det er. Hvad er det? Kan ikke huske, hvad det hedder. Sådan en nødagtig. Det er en nød, ja. Ja. Er jeg færdig? Ja, nu var du. Det var den her, jeg vidste, jeg ikke kunne lide. Ja, det der var den der klamme så. Nå, men. Okay, nu er det min tur. Så. Du kan hen til mor og hente en tallerken. Ja. Så kan du lige snakke. Ja. Du kan lige snakke imens med dem, okay? Okay, nu. Jeg skal faktisk have hunden på nu, for mor hun er i gang med at gøre den klar. Ej. Er I klar? Jeg glæder mig slet ikke. Okay, jeg har den på. Ej, kan vi hvad det er?
Tror jeg, det er noget godt? Jeg tror, at måske det er, måske ikke. Okay. Ja. Jeg tror, det er noget godt. Måske. Okay, har du lukket øjnene? Ja! Åh nej, jeg er bange. Ej. Okay, det er det her, der er på. Okay, er jeg klar? Skal jeg bare... Det er den første. Er det en Oreo? Ja! Hun kan ikke lide Oreos. Hun Er kan tage den næste. den klam? Hvad er det? Den er... Spis den. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Skal jeg sige det? Ja. Mango. Jeg kan slet ikke lide mango. Okay, næste. Hvad er det? Bare tag den hele i munden. Hvad er det? Jamen, Feta. Ja. Jeg vil gøre, hvad det her. Flæskesvær. Kan du ikke lide dem? Nej. Mor må godt spise flæskesvær. Jeg har ikke engang fundet noget, jeg godt kan lide. Det er en citron. Hvad synes du? En agurk er det. En agurk. Hvad? En agurk. Nej. Er det ikke en agurk? Gulerod. Ja. Jeg har ikke engang fundet noget, jeg godt kunne lide. Har du ikke? Jo, måske. Gud. Det var den video for i dag. Der var nogle ting, vi virkelig ikke kunne lide. Og nogle ting, vi elskede. Så vi ses! vi ses.